alle sammen, og velkommen til den her video. Og jeg tager lige hurtigt min kat på, fordi jeg ser sådan mega tung ud. Og den her video, den kommer ud på, den går ud på, at jeg har nogle af mine skaterting, som jeg gerne vil vise jer i den her video. Ja! Den første ting, det er nogle mega flotte naked skate live hjul. Sådan naked. Så forstod jeg ikke, hvorfor der var sådan nøgen. Hvor er det kuglelejen? Ja. Naked, det betyder nøgen. Så derfor der er en nøgen der på mit løbehjul. Og det er sådan nogle hjul, jeg er mega glad for. Men jeg tør næsten ikke at bruge dem. De er sådan, ja. Og så er de sådan, ja, så dem er jeg mega glad for. Så har jeg også 2 pics, som min far har lavet til mig. Og dem er jeg også rimelig glad for. Du kan jo bare mega. Han har lavet dem 1 centimeter. Ej, det er lige meget. Han har bare lavet dem 1 centimeter længere. Men den har jeg så bare grindet fuldstændig op. Og undskyld, jeg ikke lige sagde nu, men det er 2 pics, min far har lavet til mig. Og så kommer vi til håndtag. Altså, der er godt nok 2 af hver slags. Det her, det var de gamle, jeg havde på mit løbehjul. Så har jeg så sådan nogle, jeg har også en BMX, jeg har et løbehjul. Det er sådan det, jeg har nu, men jeg ønsker mig også et rulleskøjter. Men så har jeg det grønne par, det kan jeg mega godt lide. Tabte det, men det kan jeg mega godt lide, og det røde her. Man holder sgu bedst på de grønne. Og så kommer der sådan nogle Odie, nogle ting. Og der 2 der. Jeg tager lige en af hver slags. Så er der sådan en her, det er en B, står der på. Og det er Odie. Og så har jeg bare sådan der er helt blank. Der er overhovedet ingenting på. Og dem er jeg også mega glad for. Så har jeg kan ikke huske, hvad den her nøgle, den havde sådan en nøgle her. Men det er i hvert fald en 15 mm nøgle. Undskyld. Og den og til min BMX, så har jeg en kæmpe grip tape ark. Og det stinker. Ej, nu får jeg det mega dårligt. På grund af, at jeg lugtede til det. Ej, det skulle jeg ikke have gjort. Nu får jeg det dårligt, den her video. Så har jeg også 2 ACS-clamp. Den ene er grøn, og den anden er rød. ACS-clamp. 4 skruer. Og det er altså ikke en clamp, jeg har sat sammen. Så har jeg også en her. Den er rød, men de passer ikke til mit løbehjul. Så jeg planer om at sælge dem. De var mega dyre penge. Så kommer der 2 par sæt hjul til. Og dem er jeg også mega glad for. Grunden til det her indeni, det er for at hjulene de er bedre. Kan jeg lige puste den her. Så de ser lidt pæne ud. Men dem er jeg også rigtig glad for, fordi hjul. Jeg tror, hvis når man bremser på dem, så bliver de firkantede. Og ja, og når du kører på dem, så bliver de flade. Og så har jeg så, to løbehjulslugter. De er ufattelig skarpe. Især den hvide.
Og dem er jeg også rigtig glad for. Så har jeg så et Kit Danmark klistermærke. Bum. Et Naked, og det havde jeg 5 af, men det ene det har jeg brugt. Så Naked, så er jeg lige sådan en dame. Eller jeg tror vist det er en dame. Og så har jeg vist, så har jeg jo det her grip tape. Det er jeg lov til. Ej, det lugter heller ikke lige særlig godt. Jeg havde sgu da ikke noget mere grip tape. Se, det ser sådan her ud. Ej, det er sådan omvendt. Og det er jeg også rigtig glad for. Jeg kan ikke simpelthen lige så godt læse engelsk. Men jeg ved mange ting på engelsk. Og så havde jeg også sådan nogle... jeg havde jo også Naked hængelås. Det ligger lige her. Så har jeg min Naked hængelås. Så jeg sådan noget lige skal op. Prøv at se sådan. Den snitter mig. Jeg har egentlig ikke fundet ud af, hvordan man laver kode på den endnu. Det kan egentlig være at finde ud af i den her video. Det kan jeg lige finde ud af. Bum bum. Nu tror jeg, at koden er. Jeg prøver lige 2 minutter. I får ikke at vide, hvad koden er, men det kunne jo godt være, I ved, men det får I ikke at vide. Fuck, den her video var lang tid. For nu skal jeg indsætte koden igen. Det er sådan. Nu har jeg fundet sådan lidt mere ud af det. Se, så åbner man den her. Så ruller vi den lige ind. Jeg skal ikke se koden, eller lige sådan her. Undskyld, hvis I så den. Det var nok bare godt for jer, så. Og det var en... Det var faktisk ikke ud. Så har jeg sådan klistermærker. Jeg er fucking glad for. District. Så har jeg brugt mega mange District-klistermærker. Hvis jeg kan se, at jeg lige sådan her for mit ansigt. Der står District. Så er det District. Roll your district. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Du er District eller sådan noget. Ja, og det er jeg også mega glad for. Så her. Grip tape, det er faktisk også ret glad for det her grip, så skal jeg lige se, om jeg kan lidt af. Ja, nu kan jeg sætte det fast til stativet. Ej, det skal jeg sgu ikke lige så fast. Ej, I skal passe på med at gå sådan her. Nu gjorde jeg det lige igen, der var lige komme sådan her. Ej, jeg skræmmer. Jeg har skræmmer. Ja, det var alt for den her video. I må meget gerne abonnere, kommentere og like. I må også rigtig gerne smide et dislike. Men hvis jeg havde videoen, så kan jeg også bare smide et dislike. Jeg er fuldstændig glad. Så vi ses i næste video. Hej. Hej.